Lad os i stedet for tage vores bibel og så slå op i 2. Korintherbrev, kapitel 3. Og så læser vi fra vers 4 og resten af kapitlet. I min bibel så er det på side 1053. Og som vi har gjort de andre morgener, så for at gøre os friske og for at vise respekt for Guds ord, som vi stiller os under, når vi læser, så rejser vi os op. Paulus siger sådan her: En sådan tillid har vi til Gud ved Kristus. Ikke at vi er os selv dur til at udtænke noget, som kom det fra os selv. At vi dur til noget skyldes Gud, som også har gjort os duelige til at være tjenere for en ny pagt. Ikke bogstavens, men åndens. For bogstaven slår ihjel, men ånden gør levende. Men når dødens tjeneste indhugget i sten med bogstaver havde sin herlighed, så at Israels børn ikke kunne se på Moses ansigt på grund af hans ansigts stråleglans, der dog forsvandt, hvor meget mere vil så ikke åndens tjeneste have sin herlighed? Når den tjeneste, der fører til fordømmelse, havde sin herlighed, så er den tjeneste, der fører til retfærdighed, langt mere rig på herlighed. Det, der var herligt, har jo i dette tilfælde ingen herlighed sammenlignet med alt det overvældende herlighed. For når det, der forsvandt, havde sin herlighed, så skal det, der bliver ved med at bestå, have endnu større herlighed. Et sådant håb har vi, og går derfor åbent til værks, og gør ikke som Moses, der lagde et slør over sit ansigt, for at Israels børn ikke skulle se, at det, der forsvandt, hørte op. Dog forhærdede deres tanker, for indtil den dag i dag bliver det samme slør ved med at ligge over oplæsningen af den gamle pagt, uden at tages bort, for det fjernes først i Kristus. Ja, lige til i dag ligger der et slør over deres hjerte, når Moses læses op. Men hver gang en vender om til Herren, tages sløret bort. Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er der frihed. Og alle vi, som med utilsløret ansigt i et spejl skuer Herrens herlighed, forvandles efter det billede, vi skuer. Fra herlighed til herlighed, sådan som det sker ved den Herre, som ånden er. Amen. Værsgo at sætte jer ned og lad os bede. Kære Gud og Far i himlen, tak for det ord, vi har læst her. Vi beder dig om, at du med din ånd vil være til stede og skabe liv og forvandling i det, vi spejler os i din herlighed i Kristus Jesus. Gud, vi ved, at vi er trætte, vi er sidst på ugen. Vi beder dig om, at du ved din ånd også vil gøre et helt banalt under og holde os friske. Amen. Som sagt, så kom jeg lidt på prøve, da titlen var blevet givet på den her bibeltime. Ung kristen, helt skarp, med en helt klar reference til Minds of 99's Ung kniv, helt skarp. Og hvad gør man så, når man er i knæ og ikke aner, hvad sangen betyder? Så googler man og prøver at finde ud af, om man kan få en af sangskriverne selv til at formulere, hvad er det, de havde i tankerne. Hvad er det, der ligger bag Minds of 99's sang? Jo, noget af det, de sætter ord på, det er, at det er en sang, der skal handle om vitalitet. Altså livskraft. Om det at på en eller anden måde have sådan en uro inden i sig, som gerne vil det nye og gerne vil fornyes, og som på en eller anden måde har en utilfredshed med status quo, med den måde, det er på nu, som hele tiden gerne vil være med der, hvor det virkelig sker. Der, hvor det er skarpt. Hvad er det, der ligger bag den oplevelse? For jeg tror i virkeligheden, den er, at jeg kan godt genkende den.
og jeg tror måske, der er mange af jer, der også vil kunne genkende, det er at have den der uro. En uro, der driver en i livet. Driver en til at gøre noget nyt, prøve noget andet, gå en anden vej, eller forbedre og optimere det, vi har gang i. Hvad er det for en uro, vi kan mærke nogle gange i os selv? Hvad er det for en lyst, vi har til at være helt skarpe, sådan som de synger i sangen? Jeg tror, der er i hvert fald 3 ting, vi kan prøve at tage fat i. Den første, det er, at det er en afspejling af Guds skaberkreativitet, som han lægger ned i mennesket, da han skaber os i sit billede. Jeg tror, der er sådan en gave ved at være menneske, der er lysten til selv at være med til at skabe og forny og udvikle. Og har Gud givet dig noget af den, så tillykke og sæt den i spil og brug den gerne. Det er en fantastisk kreativitet, som kan blive til velsignelse og gavn for mange mennesker. Hver gang vi prøver at udvikle noget, forfine, om det er et nyt maleri, eller vi tuner en knallert, han har sagt, så længe den er lovlig, eller alle de andre ting, så er det er en måde at udfolde den skaberkreativitet, Gud han har lagt ned i os på. Det er en uro, som vil forny og forbedre. Det er godt. Så tror jeg også, der er en anden del af den der uro. Og det er, at det er en uro, som fortæller os, at vi var skabt til noget andet og noget mere. Det er en oplevelse af, det burde være anderledes. Det burde ikke være, som det er her nu. Og det er på en eller anden måde sådan et lille hint, som Gud lægger ned i os, som taler sandt. Vi var skabt til mere og andet, end det vi har her. Så tror jeg også, der er en tredje del af den der uro. Og det er en del af syndefaldet. At der er sådan en uro, en længsel i mig efter at bevise mit værd. At vise, at jeg er god nok. Enten over for Gud, over for andre mennesker, eller på forskellige måder, og over for forskellige. En lyst til at bevise, at jeg har en ret til at være her. At jeg er retfærdig. At jeg er god nok. At jeg er noget værd. Det er en usikkerhed, der er kommet ind i os efter syndefaldet. Hvor vi ikke længere hviler i, hvem vi er, skabt i Guds billede. Det er en mangel på retfærdighed, der er kommet ind i os, hvor det går op for os, der er noget galt i mig. Jeg er ikke god nok, efter jeg kom væk fra Gud i syndefaldet. Nu med den baggrund, så skal vi prøve at stoppe op ved, hvad er det så evangeliet giver os ind i den situation. Jeg har lyst til at trække 2 ting frem. Den første, den skal vi finde i Romerbrevet, og så skal vi bagefter vende tilbage til den tekst her fra 2. Korintherbrev, vi har læst. Fordi vi skal prøve at slå op i Romerbrevet kapitel 5, vers 1-2. Bibelens budskab, det er nemlig, at du kan godt tage den der uro. Og alle de gode tider af den, dem bruger du bare til at skabe kreativitet og forandring til det gode i tilværelsen. Gør det endeligt. Men den negative del af den, det er en del, der handler om, at du godt ved, at du skal prøve at forbedre dig og gøre det bedre og anderledes. Der er Bibelens budskab, det kan du ikke. Du kan ikke. Det kan ikke i sidste ende lykkes for dig. Du kan tage de 10 bud, og du kan øve dig fra nu af, til du bliver 90. Læg alt ind på det. Drop alt andet, og bare øve dig. Og bare det første bud vil du aldrig nogensinde lykkes med at holde fuldt ud. Dit hjerte er nu sådan et hjerte, så du kan ikke overholde budene. I hvert fald ikke til fulde. Nogle gange på overfladen, det kan vi godt. Vi kan godt lade være med at stjæle og sådan. Men i sidste ende, så kan vi ikke. Og det er derfor, Paulus over i 2. Korintherbrev kapitel 3 sagde, at bogstaven, det var en henvisning til loven i det gamle testamente, til de 10 bud, som Gud gav Moses. Han sagde, altså det er jo sådan set gode regler, det er gode rammer, men i sidste ende,
Er det dem, du spejler dig i? Laver du dem som en checkliste over dit liv, så bliver du slået ihjel. Der er kun én ærlig konklusion, hvis du grundigt går igennem dem. Og det er at sige dumpet. Og det er ikke sådan, at du måske klarer de første 3 bud, eller 7 bud, eller 9 bud, og så fejler du lige til sidst. Det er det første bud. Du må ikke have andre guder end mig. Der er ikke nogen eller noget i tilværelsen, du må elske højere end Gud. Der er ikke nogen eller noget i tilværelsen, du må frygte højere end Gud. Der er ikke nogen eller noget i tilværelsen, du må forvente, der er mere godt af end Gud. Det skal man ikke tænke særlig lang tid over, så går det op for en. Mit hjerte, det har det jo med at frygte mennesker mere end Gud. At elske alle mulige andre ting mere end Gud. At forvente alt det gode i livet af andet end Gud. Og så slår loven mig ihjel. Så slog bogstaven ihjel. Så døde mit håb. Hvordan i verden skal jeg komme ind foran Guds trone og stå der, hvis ikke jeg overhovedet kan overholde Guds bud? Guds minimumskrav. Så prøv at læse med i Romerbrevet kapitel 5, vers 1-2. Så siger Paulus sådan her. Da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro, har vi fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Ved ham har vi i troen fået adgang til den nåde, som vi står i, og vi er stolte af håbet om Guds herlighed. Paulus han siger, at du som blev dræbt af bogstaven, du som spejlede dig i loven og så, hvordan at det var ikke et kønt billede, du fik tilbage i det spejl. Hvis du i stedet for ser Jesus og håber på ham og ser, at han er dit eneste håb, din eneste chance, din frelser, og du giver op på dig selv og løber ham i møde, så sker der noget. Så bliver du gjort retfærdig. Og så prøv at lægge mærke til, at Paulus han ikke siger, så bliver vi, altså i fremtid. Eller så bliver vi, som i nutid. Men så er vi blevet i fortid. Hvis jeg siger, at jeg vil give dig 1 million, det vil du gerne helt sikkert sige ja tak til, men det er også lidt usikkert, hvornår vil jeg gøre det. Hvis jeg siger, at jeg giver dig 1 million, så er jeg i gang med at gøre det lige nu, og det er jo meget godt, men der er også en transaktion, som er i gang lige nu, og du må lige se, om jeg ender med at stikke af, det gør jeg nok. Og for det andet, så har jeg ikke 1 million, så bare rolig. Men hvis jeg nu sagde, at jeg har faktisk givet dig 1 million, bare gå hjem og tjek din postkasse. Hvis jeg så var et troværdigt menneske, så kunne du regne med, at der nu lå 1 million hjemme i postkassen. Den var overført til dig. Den var givet dig. Det var sket. Dermed er det noget, der er gjort. Ikke noget, du skal vente på, og som er usikkert. Hvis du tror på Jesus, så siger Gud til dig igennem Paulus her, så har du blevet gjort retfærdig. Så alt det, du kunne se i spejlet, da du kiggede i loven, og kunne bare se, det er ikke godt nok, det er lige meget. Det er lige meget, fordi Gud har givet dig et nyt spejlbillede. Jesus spejlbillede. Så er du blevet gjort retfærdig, og så har du fred med Gud. Det er en ting, der sker, og som giver frimodighed. Det er vores adgangsbillet til himlen. Det er et håb. Men der sker også noget andet, når vi tror på Jesus, og det er en forandring, der sker inde i os. Det var noget af det, Paulus han havde på hjerte, da han talte i 2. Korintherbrev, kapitel 3. For Paulus han brugte et billede, og han begyndte at tale om Moses. Hvis I kan huske fra jeres bibelhistorie, så er det sådan, at Moses han får de 10 bud af Gud, og så får Moses at vide af Gud, at han skal lave et telt
Vi kalder det tabernaklet. Det var forløberen for templet. Det skulle være det sted, hvor man kunne gå ind i teltet, og så kunne man møde Gud. Og det var kun nogle bestemte mennesker, der kunne gå derind og tale med Gud. Og Moses, han går så indimellem ind i det her tempel og får vejledning fra Gud, som man kan gå ud og give til folket. Og hver gang Moses, han går ind i templet, ind til der, hvor Gud han er, så når han kommer ud, så skinner hans hoved, hans ansigt. Det er sådan, folk de bliver blændet af at se på ham. Han var så tæt på Gud, at han blev forvandlet. Han begyndte at lyse af det. Det er ret vildt, ikke også? Og det får Moses til at begynde at gå med sådan en turban. Han begynder at dække sit hoved til, for at folk ikke skal blive blændet af hans herlighed, som han har fået i mødet med Gud. Det kunne være ret interessant at prøve at begynde at skinne på den måde, som Moses han gjorde der. Han var helt inde ved Gud og blev forvandlet af Gud. Og så siger Paulus, du bliver forvandlet på samme måde som Moses, når du går ind foran Gud. Men hvornår går du ind foran Gud? Du skal ikke gå ind i templet eller tabernaklet, ligesom Moses. Du møder Gud i Jesus. Når du ser på Jesus og spejler dig i ham og ser, hvem han er, så gør du det samme, som Moses gjorde, så kommer du tæt på Gud. Når du åbner din bibel og læser om Jesus og ser, hvem han er, og hvad han har gjort, og hvad det betyder for dig, så kommer du så tæt på Gud, at Gud han begynder at forvandle dig. Du bliver ikke selvlysende. Du begynder ikke at skinne på samme måde, så du blænder folk. Men der sker en forvandling. Alt det rådenskab, eller i hvert fald noget af den rådenskab, der gjorde, at du ikke kunne spejle dig i lovens, i bogstaven, uden at finde ud af, at du er for dårlig. Det begynder Gud at arbejde med, når du ser på Jesus. Og jeg tror, der er flere dele af, hvordan han forvandler dig. For det første, så begynder forvandlingen at ske, når du ser på Jesus og ser, hvem han er og hvad han har gjort. Noget af det, vi læste i Romerbrevet kapitel 5, vers 1-2, og ser, det handler ikke længere om, at du skal være god nok. Nu handler det om, at Jesus har været god nok for dig. Når du finder ud af, at det handler ikke længere om, at du skal præstere, men at du må modtage, så bliver du fri. Så kan du sænke skuldrene, og så kan du med frimodighed tro på Gud og leve med ham og forvente at skulle være med ham på den nye jord. Og det, du ikke længere er en slave, en træl af hele tiden at skulle gøre det bedre og gøre det nyt, det forvandler dig. Det giver dig en lyst til at leve efter Guds vilje. Så tror jeg også, der er en del af det, at når du ser på Jesus og ser, hvordan han levede som en, der bare hele tiden var god. Altid retfærdig. Hele tiden prioriterede Gud højere end alt andet. Altid talte sandt, aldrig løg, aldrig var misundelig. Så begynder du lige så stille at indstille dit hjertes kompas, og så kan du se, når det er sådan Gud gerne vil, at jeg skal leve. Så lærer du Guds vilje at kende, og den lyst til at leve efter Guds vilje, som du fik, da du fandt ud af, at Jesus han har gjort alt for dig, den begynder nu at få en retning. Når du ser på Jesus, så er det som at få benzin på din motor. Du får kraften. Du får kraften til at begynde at gøre Guds vilje. Aldrig helt perfekt, aldrig helt godt nok. Men det er også lige meget, for Jesus han er perfekt, og Jesus har gjort det godt nok. Men du får kraften. Og når du ser på Jesu liv og ser, hvordan han lever, så er det som en GPS. Det er Google Maps, der fortæller dig, hvordan du så skal leve, hvor du skal bruge din benzin på at køre hen af. Så stop op ved Jesus, spejl dig i ham og se, hvem han er og hvad han har gjort for dig. Og så får du kraften til at leve efter hans vilje, og du får retningen til at leve for ham.
I er en gruppe unge mennesker, der er her på Haderslev Næs Bibelcamping Ung. Prøv at tænke, hvis I var en generation af unge kristne, som fandt den der uro, som alle mennesker har, på en eller anden måde. Og så sagde den uro, den del af den uro, som er syndefaldets uro, min hele tiden indre religiøsitet, der skal fortælle mig, at jeg skal prøve at gøre det bedre og anderledes for at være god nok. Og så siger du, jeg gider ikke lytte til det, for Jesus han er god nok. Og hvis du så finder den anden del af den hellige uro, den uro, der har lyst til at leve helt og fuldt for Gud, så det kommer til at tjene de næste. Prøv at tænke, hvis der var en generation her fra Haderslev Næs Bibelcamping, der gik hjem og i frihed levede for Gud. Prøv at tænke, hvilken forvandling det kunne være. Moses han kom gående ned i lejren, og så skinnede det. Og folk de blev sådan helt, hvad sker der? Jeg tror, det samme kan ske, når I kommer hjem herfra. Hvis I går ud i jeres liv med frimodighed, fordi Jesus han har gjort alt for jer. Og I fylder jeres hjerte med ham, og spejler jer i ham, og lever efter hans vilje, så vil folk blive blændet og forundret over den lys, I bærer ud i verden, og den salt, I er i verden. Og så vil de spørge, hvem er det, I tror på? Kan du fortælle mig lidt om ham? Ham vil jeg lære at kende. Tænk, hvilken betydning det kan få for kirken i Danmark. Vi skal til at runde af. En af de største udfordringer, vi som kristne løber på, det er, når vi begynder at blande rundt på det Gud han gør i mig, og det Gud gør uden for mig. Hvis jeg begynder at tænke, det er den forvandling Gud gør i mig, der skal være mit håb, og min grund til at tro, at jeg er god nok, de følelser og den lyst til at gøre Guds vilje, så skal der kun et enkelt fald og en enkelt fejl til, før jeg igen mister frimodigheden. Men hvis du hele tiden husker at holde fast i, at det er det, Jesus er, og det Jesus har gjort, der er din adgangsbillet og dit håb alene, så kan Guds forvandling i dig få lov ikke så meget handle om dig, men handle om alle de andre, som igennem dig kan få lov at møde Gud. Så kan du leve i frihed, i fred. Moses han var i den gamle pagt, var noget af det, som Paulus han sagde. Altså, før Jesus kom. I første halvdel af Guds åbenbaring, altså hvor Gud han giver sig til kende, og så kommer Jesus, og så lever vi i anden halvdel. Og det er i anden halvdel, den halvleg vi spiller i, den tid vi lever i, det her Gud han giver sig endnu mere til kende, end han gjorde i Det Gamle Testamente. Vi kan nogle gange godt se tilbage og tænke, gid jeg levede på Moses tid, gid jeg levede på Davids tid. Men Paulus han siger faktisk, at hvis Gud han fik Moses til at skinne i den gamle pagt, altså på det tidspunkt, så vil han endnu mere nu i anden halvleg. Nu hvor han virkelig fuldt ud giver sig til kende for hvem han er og hvad han vil i Jesus, gør det i os. Gud han vil virkelig frelse dig, og Gud vil virkelig skabe en forvandling i dig. Og vejen til begge dele, det er, at du lever med Jesus. Læser om Jesus, hører om Jesus, beder til Jesus. Og så virker Gud i dit hjerte og i dit liv. Og så kommer du til at skinne, så andre kan få lov at se Guds herlighed i dig. Lad os bede til Gud. Kære Gud og far i himlen, tak,
at vi kan få lov at bede til dig og søge dig. Tak Gud, at du i Jesus ikke bare har givet os et eksempel, men du har givet os en frelser. Og tak Gud, fordi at han har købt os fri, så kan vi få lov at leve for dig. Gud, jeg beder dig om, ligesom Moses gik ind i teltet, i tabernaklet, og du fik hans ansigt til at skinne, fordi han var tæt på dig, så beder jeg dig om, Gud, at vi må leve nær ved dig i Jesus. Og at du, når vi er tæt på ham, vil forvandle os og få os til at lyse og skinne for dem, vi er iblandt. Jesus, jeg beder dig om, at du vil bruge de unge mennesker, der sidder her i den her sal, til at skinne ud i det ganske danske land. Måske ud i hele verden med evangeliet om Jesus. Så mange mennesker må komme til tro, og så din herlighed bliver kendt af endnu flere. Må vi blive mindre, og du blive større, Jesus. Amen.